tekst 1, og det her det er opgave 4. Det handler om at tilrettelægge interesse og beregne arealet. Så jeg starter med at lave en skitse over terrassen, hvortil at vi går en sti ud fra. Og så skriver jeg de mål, vi har fået på, og vi har fået A og B og C og D. Vi har så fået at vide, at A skal være lige med 3x, og B skal være lige med x, C skal være lige med en halv x, og D skal være lige med 4. For at skulle beregne arealet for det her, så opstiller jeg en ligning, hvor først jeg finder arealet af det her rektangel, og bagefter finder arealet af det her rektangel. Så det kommer til at hedde, arealet er lige med længde gange bredde, og det er så A gange B. Og så skal vi så plusse med arealet fra det her rektangel, som også hedder længde gange bredde. Og så kan jeg så sætte dem ind, mine værdier, og sige, at arealet er lige med længden, som er A gange B plus C gange D. Og så kan jeg så sætte mine tal ind i det, og jeg så siger, A er lige med 3x gange x plusset med en halv x gange 4, som jeg så regner ud. Og x gange 3, det giver stadig 3, fordi der står et usynligt et-tal her foran. Og 1 gange 3, det giver 3, og x gange x giver x i anden. Hvilket altså plusser med den her, som giver 2x. Fordi en halv af 4, det er 2, og så x. Så har jeg så også fået arealet at vide i opgavebeskrivelsen, som skulle være 56, som så er lige med 3x i anden plus 2x. Så analyserer jeg min ligning, hvilket det er, fordi der er et lighedstegn, og så kan jeg se, at der står i anden, det betyder, at det kan være en anden gradsligning. Og for at sætte det op, så jeg kan bruge det sådan noget, så vil jeg have alt over på den ene side, så det kan stå lige med 0. Og det gør jeg ved at skrive 0 er lige med 3x i anden plus 2x. Og så skal jeg rykke 56 over på den anden side, og det gør jeg ved at skrive minus 56. Så der har jeg min anden gradsligning. Så kan jeg så gå ind og aflæse værdierne igen, som jeg gør herover. Og så skrive, at A den er lige med 3, og B den er lige med 2, og C den er lige med minus 56. Og så er det bare at putte det ind i min formel for engradsligning, som hedder x er lige med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac a gange 2. Og der sætter jeg så bare mine værdier ind igen og udregner det. Så det kommer til at x er lige med minus b, som er 2, plus minus kvadratroden af 2 i anden minus 4 gange 3 gange minus 56, frygtstreg 3 gange 2, som jeg så reducerer videre til x er lige med minus 2 plus minus, og indenunder brøken kommer der til at, indenunder kvadratroden, der kommer der til at stå 676, og så delt med 6. Og det gør jeg så videre med, hvor jeg så finder ud af, hvad kvadratroden giver. Den giver 26, og så deler jeg den op i x1 og x2, så vi både har en, hvor vi plusser, og en, hvor vi minuser. Og jeg starter med den, hvor vi plusser, hvor der så kommer til at stå sådan her.
og igen hvor vi minus, så kommer det til at stå sådan her. Så hvis jeg igen går videre med, og den her kommer til at give 24 over 6, og den her kommer til at hedde 28 over 6. Den giver så 4, og den her giver så 4,66, og det er minus her, og det var også minus der. Den her kan jeg så vurdere, at den ikke vil passe ind. Altså matematisk set vil den være rigtig, men når vi skal bruge den til at rettelægge interesse, kan vi ikke bruge den, for vi har ikke noget mål, der er minus. Så derfor kan jeg antage, at det er 4, der er rigtigt. Så kan jeg så sætte 4 ind herover på x's plads. Så i stedet for kommer der til at stå 3 gange 4, og så bare 4, der hvor der står x, og 2 over 4, og bare 4 igen. Den her bliver så til 12, og 4, og 2, og 4, som jeg så kan sætte ind i min skitse, og skrive, at den her den skal være 12 cm, og den her skal være 4, den her skal være 2, og den her skal være 4. Og så har jeg målene på min terrasse.